Du skal nu servere drinks for kongen. Oi, oi. Og så skal vi en tur i baren. Kom med os, Søren Pind. Ind bag baren. Du skal være bartender herinde. Ja, ja, Søren, det er jo således, at du skal servere drinks for kongen. Og kongen, han er træt. Han har nemlig snakket med komtesserne af Kronborg en hel dag. Og så har han set noget færøsk folkedans, som man jo skal, når man er konge. Og det bliver man altså kolossalt træt af. Så nu skal han have en drink. Og det glæder han sig til, og det skal du servere. Der er bare lige den lille ting ved det, Søren, at du skulle også træt, for du har været sammen med nogle thailandske skrotpiger hele natten, som har spændt dig fast i det her aggregat, og så har de ikke ville slippe dig fri igen, fordi du ikke ville betale fuld pris. Men du skal stadigvæk servere de drinks, som kongen peger på. Og for hver drinks, det lykkes dig at servere, Søren, så får du 50 kroner oveni. Så skal vi ikke bare sige til kongen, værsgo og bestil. Okay. Jamen altså. Hvor går jeg i gang, Søren? Han får sgu en rød bols. Det smager en helvede til, tror jeg. Nå. Ja, ja, der skal nok komme en parasol med i. Ja, værsgo. Sådan. Bum. Ej, ej. Søren. Søren. Du vil tro, Kramer, han sidder derhjemme og hygger sig nu. Det her, det er værre en Abu Ghraib-fængsel, jeg ved det. Er I uddannet i Amerika, eller? Hold da op, du ved åbenbart, hvordan sketsen ender. Ja. Nej. Det kalder jeg en drink. Ja, det er flot, Søren. Du har tjent, lad os se en gang, en drink, det er... 50 kroner plus 53 kroner. 103 kroner!